Godmorgen sammen, og velkommen til I don't even know, hvilken episode vi er på lige nu. Jeg tror, det er 5-6 eller sådan noget, men klokken er lige nu 9:50. Jeg forstår for ikke så lang tid siden, skulle det have noget vand i hovedet. Alle de forskellige ting. Vi er lige varmer. 75,4. 1200 gram over gårdsagens weigh-in og min laveste weigh-in. Men jeg drak et XLS shake cirka klokken kvart over midnat. Og jeg gik i seng omkring kvart i et, så en halv time senere, hvilket nok har oppet min vægt ind en del smule. Så det er derfor, min vægt er en lille smule højere. Jeg er lige på vej ned i Faktor, når jeg kommer hjem fra det, skal jeg sådan op og træne. Jeg skal op og over og træne noget ben, og hun skal vist træne noget skulder og noget et eller andet. Kan ikke huske hvad, men jeg ved, at jeg skal træne noget skulder. Jeg skal prøve mine nye Lee Sleeps fra Icana World, som jeg købte den på workoutshop.dk. Sindssygt god hjemmeside, fede ting, hurtig levering. Eller bare lækkert, så dem skal op og prøve. Yes. Nu snakker jeg om de der knee slips, for jeg har købt den på workoutshop.dk. Hvis I mangler en at sponsorere, så tager jeg uden. Se bare. Se det bare. Goddag sammen. Det er en lille smule anderledes, jeg kommer til at være ned i en af hjørnerne. Det eneste vi snakker om i dag, det er hvordan I finder jeres kalorier, om I skal bulke, om I skal cut, eller I skal holde jeres vægt. Nu er det jo sommer shredding, så hvis der er nogen, der er med på den, så skal I selvfølgelig finde jeres kalorier, når I skal cutte. Men det er i hvert fald det første, I skal finde ud af, det er at finde ud af, hvad I skal. Skal I opbygge muskel, så skal I ligge et overskud. Skal I cut, altså tabe vægt. Skal I underskud, eller skal I holde jeres vægt. Det er det første, I skal finde ud af. Man kan sige jeres mål. Det næste vi gør, det er, at jeg skal finde jeres BMR. Og der vil være en udregner i description, hvis jeg husker det. Ellers hedder den vist bmr-calculator.net, hvis jeg ikke husker helt forkert. Men der kan i hvert fald finde jeres BMR, og det er Basic Metabolic Rate, hvilket er de kalorier, din krop skal bruge for at holde sig i live til trække vejret og så, ja, alle de forskellige ting. Digestion, fordøjelse, alle de ting der. Så kroppen skal bruge for at holde liv. Så det kan man sige er første ting. Jeg har også lige skrevet en lille smule ned her på en lille blog, så jeg husker. Og jeg er sikker på, hvad jeg skal sige. Jeg kommer bedre op af begge, man kan sige, den her side og den næste side, hvor der står en lille smule om kalorier og sådan noget. Så det næste, vi skal vide, det er i 1 gram protein, der er der 4 kalorier. 1 gram kulhydrat, der er der 4 kalorier. Og 1 gram fedt, er der 9 kalorier. Hvis den gad at fokusere. Nå, I må lige, jeg håber ikke, så kan man ikke kigge på træning eller når jeg ikke er i fokus, men yes. Man skal have cirka, og det er et cirka tal, for nogle gange skal man bruge mere end andre. Det kommer an på ens gener, men cirka 1,8-2,2 gram protein per kilo kropsvægt. Der er nogen, der spiser 3, det er, undskyld udtrykket, men utroligt resideret at gøre, da det mest af alt skader leveren, og du bare pisser det ud i stedet for. Din krop kan ikke bruge det. Jeg læste en artikel, en videnskabelig artikel omkring elitesportsudøvere, hvor de lovede maxet på, og det er elitesportsudøvere, de nåede et max på 2,2 gram per kilo kropsvægt, mere kunne kroppen ikke bruge. Det skal lige ses, det er folk, der ikke bestiller videre, hvis du bestiller, så skal du bruge noget mere. Så ja. Det næste, skal bruge, det er fedt. For fedt og protein, det er de to, vi starter med, fordi det er essentielle, man kan sige, makronæringsgrupper. Der skal man cirka bruge 0,8-0,9. Der er nogen, der godt kan lide at spise mere fedt. Der er nogen, der godt kan lide at spise mere fedt. Det kommer an på, hvordan din krop reagerer på det. Jeg kan fx godt lide at spise meget fedt, fordi jeg godt kan lide fedt. Og min krop responderer sådan forholdsvis positivt på det i forhold til mange kulhydrater. Så nogle gange spiser jeg lavere kulhydrater i forhold til fedt. Men det er noget, I selv kan finde ud af. Jeg har lige lavet 2 eksempler på dem. Og igen, jeg er ikke i fokus, så kan jeg faktisk sige. Nå. Lad os sige, en person på 80 kilo, vi er tilbage på protein lige nu. Der skal han spise mellem 144 og 176 gram protein, og det er 80 gange 1,8 og 80 gange 2,2. Så det leje er godt at lægge. Selvfølgelig kan man sige, så vil jeg lægge lige imellem, og så kan man sige bare 80 gange
gang 2, som er 160. Så der er sådan et meget godt mellemsted at ligge. Med 80, så er det bare 80 gange 0,8 og 80 gange 0,9, og der ligger man 64 og 72. Igen, man kan ligge sig imellem, men det kommer selvfølgelig an på, hvis man har lyst til at spise meget eller lidt fedt. Så det sidste, det er kulhydrater. Og det der med kulhydrater, det er, at kroppen kan... Man kan ikke sige, at man ikke skal bruge kulhydrater overhovedet, for det eneste, hvad hedder det, den eneste makronæringsgruppe i ens hjerne kan forbrænde til at bruge energi, det er kulhydrater. Så det er sådan forholdsvis vigtigt, at man har nogle af dem også. Selvom fedt også indeholder CH, men hjernen har altså brug for kulhydrater for at kunne have energi til at lave de, man kan sige, ting, den skal. Men det man gør med kulhydrater, det er, at man bare tager restlængs kalorier, og så dividerer man med 4, fordi igen, der er 4 kalorier per 1 gram fedt. Så lad os sige, jeg har lavet et eksempel her igen, super fedt. Lad os sige, en person 80 kilo igen skal spise i alt 400 kalorier. Jeg kigger lige ned på min ting hernede. Han spiser 176 gram protein, 64 gram fedt, og det er i alt 1280 kalorier. 704 fra protein og 576 fra fedten. Det du så gør, det er, at du siger 4200 divideret med 1280, og så har du 1120 tilbage. Du dividerer så 1120 med 4, og der ender du ud med 280 gram kulhydrat. Så det slutte macros for den imaginære person, vi lige har lavet her, det er... Man kan ikke sætte noget præcist, det er selvfølgelig igen, det kommer an på, hvor meget I har lyst til at spise hver. Men mellem 144 og 176 gram protein, mellem 64 og 72 gram fedt, og så 280 gram kulhydrat. Hvis I havde flere kalorier tilbage, så ville I få flere kulhydrater, omvendt hvis jeg havde færre kalorier, så det håber jeg lidt hjælp. Det kan godt være, at det var en lille smule forvirrende, men jeg prøvede selv, at jeg kunne få det ind over kun de træningsklip, jeg havde lagt i den her video, og det var måske en super god idé. Det kan godt være, at jeg laver en separat video kun med, hvor jeg lige sådan virkelig går dybt i det her. Men jeg håber i hvert fald, at det her det var en god, hurtig måde, I lige kunne finde jeres macros på. Hvis I gerne vil have en separat video, skriv en kommentar. Jeg håber ikke, jeg har gået over tiden eller under tiden, men hvis jeg går under tiden, så kommer der lige nogle clips med noget lækker musik eller et eller andet på. Mange tak, fordi I gider at se noget. Så er vi blevet færdige med træningen. Rigtig, rigtig god bentræning. De der knee sleeves der var rigtig, rigtig gode. Altså virkelig sådan rigtig, rigtig gode. De varme knæene sådan er helt vildt meget, hvilket er rigtig, rigtig dejligt, når man har nogle problemer med knæene. Så jeg kan helt klart anbefale dem. De ligger til 200 kroner inde på workoutshop.dk. Og der vil jeg helt klart anbefale at købe dem. Så står du problemer med knæene, eller bare godt kunne bruge et par knee sleeves, så kan jeg helt klart anbefale dem. Folk, der ikke følger mig på Instagram, det synes jeg, skal gøre. Det er der, hvor jeg er mest aktiv. Jeg er ikke særlig aktiv på Snapchat mere, fordi jeg føler, at Instagram er noget nemmere at bruge, fordi jeg også har en personlig Snapchat, som jeg sådan skifter hen hele tiden mod. Hvilket betyder, at det kan tage en lille smule længere tid, hvis jeg konstant skal skifte mellem de to. Hvorimod Instagram, der bruger jeg bare min KLG-feed, så det næsten hele tiden. Og der kan du også tilknytte kontor, så du bare kan trykke og så skifter den. Hvilket er meget nemmere. Så hvis I gerne vil følge med i, man kan sige, behind the scenes-agtigt, i forhold til vloggen, i forhold til hvad jeg går og laver hverdagen, så hop ind på min Instagram og følg KLG Fit. Og så hold med min story, og så prøver jeg simpelthen at uploade det så ofte som muligt. Det vi gør nu, det er at lave noget morgenmad slash frokost. Jeg har kun fået den her ekstra i så tidligere, og det er det eneste kalorie, jeg har fået i dag. Så vil jeg drikke en XL shake, som nok være min morgenmad. Nu skal jeg ud og have, hvad hedder det, mexicansk mad ad libitum. Så meget som man overhovedet kan spise. Og det vil være min refeed slash cheat dag. Det er ikke rigtig en cheat dag, for jeg regner ikke med at komme over mine kalorier. Jeg regner bare med, at mine macros er en lille smule anderledes end de vil være på en normal dag. Det betyder hele dagen, indtil jeg skal også spise, ved at spise så lidt kalorier som muligt. I en ekstra er der 60 gram kulhydrater, hvilket ryger ud til 240 kalorier. Kun selvfølgelig i kulhydrater. Så ved at drikke den der XL shake, den har vist 295 kalorier. Og den har 50 gram protein og 20 gram kulhydrater, og så 1 gram fedt, altså i hvert fald ikke særlig. Så de to lagt sammen vil være ca. 550 kalorier, hvilket er 2200 mindre end jeg skal have. Hvilket betyder, at de 2200 kalorier kan jeg spise i aften, hvilket er
forholdsvis mange kalorier. Forhåbentlig kommer jeg ikke over. Forhåbentlig er jeg stadig i et underskud i slutningen af dagen, så jeg kan tabe mig en lille smule. Ellers vil den forhøjet mad forhåbentlig sætte min forbrænding en lille smule i gang, så faktisk tabe mig. Forhåbentlig bare alle de to scenarier vil være imperfekt. Så har vi fået tøjet på, og vi skal lige til at tage afsted nu. Vi skal afsted til en restaurant, der hedder Restaurant Señorita, hvor vi som sagt skal spise ad libitum mexicansk mad, som bliver rigtig, rigtig dejligt. Hvis der er nogen, der har lyst til det ligger i København, by the way, hvis man nu bor i Aalborg, så er det måske lidt svært at tage afsted. Men man kan finde den på sådan en deal, hvor man så kan få det for 215 kroner i stedet for 360, tror jeg det er. Så vi sparer lige en masse penge på 215 kroner for ad libitum mexicansk mad, det er... Careless smoking could kill you and your family. Så vi kommer hjem. Det gjorde vi for noget tid siden. Vi har bare ligget og slammet lige smule af. Jeg har lige fået taget i det bad. Vort hår. Så skal vi til at se en dokumentar omkring noget kidnapperi, tror jeg. En anden form for krimidokumentar. Og så skal vi bare falde i søvn efter det. Så klokken også ved at være en forholdsvis mange, og man skal have en engelsk terminsprøve. Så ikke super vigtig. Så. Jeg regner ikke med at læse op til den. Det er en anden form for skriftlig del i starten, og så er det en skriftlig fremstilling bagefter. Okay, men det der skal i morgen. Slap af nu. Det var en rigtig dejlig aften. Men ellers vil jeg bare sige, mange tak fordi I gav os med. Hej.